Når man strikker det højre forstykke, så strikker man de 2 første tern, ligesom det venstre forstykke. Men man skal så lave indtægninger i starten på pinden, og strikke det halve tern i slutningen af pinden. Så den første omgang her på det 3. tern, der vil man starte med at lave indtægningerne som det første. Så jeg vil lave nogle indtægninger i starten af pinden ved at strikke de 2 masker ret sammen. Og så vil jeg så strikke de her 2 tern almindeligt. Og nu er jeg kommet til det 3. tern, og jeg skal skifte farve. Det skal være hvidt. Jeg vil strikke 2 masker, og så vil jeg starte at lukke af. Og så vil jeg lukke så mange masker af, som det står i min opskrift, i min størrelse. Og til sidst står jeg igen med så mange masker, som der skal strikkes på det halve tern her fra enden. Nu har jeg lukket så mange masker af, som det står i min størrelse. Og jeg har så mange masker, som jeg skal have tilbage på den her pind, plus den sidste maske på den her pind. Og så vil jeg bare strikke frem og tilbage over de her masker, indtil det er 2 tern mere i højden. Så jeg vil først strikke frem og tilbage i et ensfarvet tern, og derefter et tern med striber. Imens de her masker ligger til hvile og her på pinden. Nu har jeg strikket færdigt det her halve tern, og jeg sætter maskerne til hvile på en garntråd ved at tage en lille restgarn på en uldnål, og så overfører jeg alle maskerne over på uldnålen og trækker tråden igennem maskerne, og så ligger de til hvile her. Nu skal jeg bryde garnet på de her 2 garntråde, jeg har. Sådan der. Nu når jeg skal til at strikke på de her 2 andre tern, så det er vigtigt, at den første pinde er vrangpinden, så man allerede har strikket en omgang fra retsiden, så skal jeg nu strikke på vrangsiden. Nu skal jeg bare bruge den her tråd fra tidligere, og så vil jeg gå i gang med at strikke frem og tilbage over de her 2 tern, mens jeg på hver ret pind laver en indtagning i starten af pinden. Men det er kun på ret pinden. For at strikke bagstykket, så vil jeg først slå masker op med min kontrastfarve. Ligesom jeg slår masker op til forstykket, så vil jeg først slå op til det ene tern, og derefter det ensfarvede tern i midten, og det stribede tern vil jeg slå op med en kontrastfarve igen. Nu har jeg slået maskerne op i de 3 forskellige tern, og jeg vil strikke den første omgang som vrang siden. Og igen vil jeg snurre tråden rundt den nye tråd en maske før jeg skal skifte tern. Så når jeg kommer til den anden sidste maske på det her tern, nu når der er en maske tilbage, så vil jeg tage tråden fra det næste tern og snurre en gang rundt tråden og strikke den sidste maske med den her farve og stramme godt til. Så vil jeg tage den nye farve på den her måde, at den tråden bliver fanget. Strik igen en maske og stramme i begge tråde. Og det er jo sådan, man snurrer
tråden om på den første omgang efter opslagskanten. Så det vil jeg også gøre med det tredje tern her. Siden du strikker 2 stribede tern, altså en stribet i hver side, så skal der være 4 tråde. Så her har jeg en pink tråd, en kontrastfarve. Jeg vil tilføje en hvid tråd, så at jeg kan strikke striber på det her tern. Og det tern i midten vil jeg bare bruge den hvide tråd. Og så det sidste tern her vil jeg bruge min pink, altså min kontrastfarvetråd, plus den hvide tråd fra det her i midten. Så vil jeg bare strikke ternene, indtil der er 4 tern i højden. Selvfølgelig skift farver i forhold til om det skal være stribet eller ensfarvet, ligesom der står i opskriften. Nu har jeg strikket forstykket i 4 tern i højden. Jeg skal lægge maskerne til hvile. Det kan man gøre enten på en anden garntråd, eller på en maskewejer, ligesom det her. Jeg kan godt lide at putte dem på en maskewejer. Og så tager jeg bare alle maskerne over på maskewejeren. Sådan her. Så var det sådan sat til hvile. Når man skal strikke ærmet, så skal man kun have 2 tern. Så jeg slået op masker til 2 tern. En med hver farve, ligesom illustrationen viser. Og så vil jeg strikke første omgang ligesom tidligere, hvor jeg vil sno tråden om før den sidste maske på det her tern. Og strikke videre. Og ligesom tidligere vil jeg bare strikke tern frem og tilbage over de her 2 tern, indtil der er 4 tern i højden. Nu har jeg strikket vrang herover, og jeg har en maske tilbage. Så snor jeg tråden rundt den kontrastfarvetråden og strikker den sidste maske. Sådan her. Strammer til. Og så snor jeg tråden ved at tage den nye farve over den anden, ligesom før, og strikke videre. Så strammer jeg lige i den her tråd og i den anden tråd. Og så kan jeg strikke videre. Og fra nu vil jeg sno tråden om ligesom tidligere ved at hente tråden op under den nye tråd. Men den anden del skal man skifte farve på ternen igen. Så det her tern skal være i min kontrastfarve, og det her tern skal være stribet. Og så skal man lave indtegninger på hver ret pind i starten og slutten af pinden. Så jeg starter pinden med at lave en indtegning ved at strikke de 2 første masker ret sammen. Og så vil jeg strikke de 2 sidste masker på pinden ret sammen. Det vil jeg gøre på hver ret pind. Nu har jeg strikket så mange pinde, som der står. Og jeg skal lukke maskerne løst af på den sidste pind. Så den sidste pind, det er en vrangpind. Så jeg vil strikke først 2 vrangmasker. Og derefter lukke maskerne af hele vejen hen. Sådan der.